Jeg har eksamen i morgen. Nå, den trækker skæv nu. What? Det her det, jeg vil lave resten af mit liv. Så nu skal jeg også helst kunne finde ud af det. Det er lutter eksamensangst, jeg har lige nu. Ja, skønt. Dejligt dansk vejr. Og seriøst, der er noget bedre end lige blevet sammen om måneden, og kommet op og bare... Buh! Masser af sne udenfor. Det er så dejligt. Vi skal ned og stå på skøjer i dag, ned og mødes med nogle fra studiet. Det her bliver sådan lidt min første eksamen på uni. Så ja, nu begynder det lige føles lidt mere som om, man faktisk går på universitetet. Vi er alle sammen i en eller anden fælles båd om at være totalt grønne på det her universitetsliv, og hvad det betyder at gå til eksamener. Så der synes jeg, det er virkelig fedt at have det sociale også. Godmorgen. Det her det er vores Game of Thrones-konstruktion til konkurrencen her i dag. Så vi har lavet 3D-printet og skåret delene til den her armbryst. Og selvfølgelig også selv designet den. Og nu skal vi så dyske mod alle de andre i... hvem der kan skyde bedst, og hvem der har lavet det bedste design. Jeg tror på en solid 6. plads. Den kan skyde, og den går ikke i stykker, og det er egentlig nok for os. Så er du vildt, hva'? Nå, den trækker skæv nu. Nej. Vi skal bruge tanken. What? Vi skal lige have den tapet. Har I styr på det, eller hvad? Vores har fået alle problemerne lige nu. Den er knækket, og vi skulle skifte fjederen, og snorene faldt af og alt muligt. Det er ikke vanvittigt godt for mit blodtryk, at I bare går og prøver at pille og lave den om hele tiden. Må vi komme ind? Tak. Jeg har eksamen i morgen. Forhåbentlig. Nu har de aflyst lidt i dag på grund af vejret, fordi det er jo bare totalt snestorm udenfor. Så det håber jeg skal op i morgen. Vil du ikke vise os, hvor det foregår? Enten så sidder jeg i mit soveværelse, men jeg sidder faktisk inde i mit spisestue. Og sidder og forbereder mig på min lille plads her. Jeg kan sidde og se ud på vejret og sådan noget. Synes jeg er ret dejligt. Jeg skal op til almen kemi, og det forbereder rigtig meget på computer. Vi bruger ikke så meget bøger, men jeg ved ikke, om jeg vil se noget af det. Det vil jeg gerne. Jeg har lavet et dokument, og så under hver af de her emner. Det er så tidligere eksamensopgaver eller tilfældige noter, jeg har under her. Så jeg har bedst muligt for at være sådan, okay, det er noget, jeg kan genkende det her. Jeg behøver ikke gå helt i panik. Men vi har fået ud, at I nok skal være travlt, og det nok skal blive hårdt. Så helt roligt er det ikke nu. Jeg kan også mærke, at det er længe siden, jeg sådan, havde været til eksamen sidst. Jeg holdt 2 sabbatår. Så jeg lige nødt at komme ned og slappe af og glemme lidt den her eksamenspanik, der kan være lige lidt før. Nu har jeg helt selv valgt den her uddannelse. Jeg har valgt det her, det jeg vil lave resten af mit liv. Så nu skal jeg også helst kunne finde ud af det. Jeg tror lige, jeg har haft så høj en puls. Vores snor, som sad fast her, sad lige pludselig ikke længere fast. Det var meget godt. Det kunne lige blive fikset inden for, hvad tog det? 10 minutter eller sådan? Aks, 5 minutter. Så tilbage i spillet igen. Nu er det vores tur til at skyde. Det er ligesom at være til eksamen. Mange måneders arbejde, vi lige pludselig skal bevise. Det er lutter eksamensangst, jeg har lige nu. Bare hvilken skal jeg på? Det er nok noget i den stil der. 4, 3, 2, 1, go! Yes. Så skal vi imod jer. Den ene snor rød af. Typisk. Nej, den er ikke i. Okay, slip. Nej, bare lidt ned. Okay. Ej, vi missede. Ej, hulen. 5, 4, 3, 2. Ej! Okay, det var lige dagens høje puls. Det gik godt. 2-1. Det var godt nok angstprovokerende. Nu bliver det jo straks værre. Nu skal jeg jo i gang med læseferien og eksamensperioden. Så nu er det alvor lige pludselig. Jeg er hernervøs omkring eksamen. Jeg føler lidt, at det der, de der krav for at bestå, det er lidt noget andet end i gymnasiet. Her er det bange for, at der skal noget til for overhovedet at komme igennem og komme videre. Så det glæder jeg mig ikke til. Det ligger dybt ind i mig. Jeg har heller aldrig dumpet noget i mit liv endnu. Så det, jeg er lidt bange for, at der kommer en første gang, og at det lige pludselig er noget vigtigt, man dumper. Jeg har jo længe gået og vidst, den ville være der, læseferien. Nu er den her, og det er faktisk ikke, der er ikke så meget ferie over det, som man lige skulle tro. Jeg tror mest, det er vores undervisere, der har læseferie. Der er ikke nogen ChatGPT til eksamen. Det er der mange af os, der ikke lige helt kan arbejde med. Det er altså et godt værktøj. Vores eksamen er aflyst. Så det var dejligt. Jeg var egentlig sådan lidt, jeg var klar til, at jeg skulle
lige til at tage noget overtøj på, og begynde at koldvare dag. Det skal vi så ikke lige vel. Jeg tænkte, jeg skulle blive ked af det over i eksamen, når jeg har lyst. Jeg tror aldrig, jeg var på gymnasiet. Det kunne være rigtig dejligt at tage eksamen i dag, og få den overstået, så man er klar til næste to. Der står alle mine ting bare her. Klar til, at jeg skulle til eksamen. Jeg er nødt til at lave godt te og alt muligt. Ja, skønt. Dejligt dansk vejr. Her om halvanden time skal jeg op i programmering og numeriske metoder. Jeg har sovet enormt ringe natten til i dag. Jeg valgte at gå i seng i god tid, og det kunne jeg lige så godt lade være med. Jeg er nervøs for eksamen, især fordi det her det er den første sådan rigtige knald eller fald eksamen på universitetet. Altså, jeg håber i hvert fald på 0-2. Det skal nok blive okay. Ellers så har jeg et forsøg mere. Og hvis det ikke går, så har jeg et forsøg mere. Og hvis det så heller ikke går, så må... Så, ja, så var det jo så den uddannelse. Så. Siden sidst, så skulle jeg have været til eksamen. Den er så blevet aflyst på grund af vejret, så det er en lille smule presset. Og også en lille smule træls, fordi vi har også to yderligere eksamener. Vi må se at holde stemningen højt, og så selvfølgelig holde vores julefrokost her i dag. Der er sild og flæskesteg, og der er lidt procenter for bordet, der er det saps. Så er det rigtig julefrokoststemning. Vi er bare til at føre en mega fed festdag og fejre, at vi snart er færdige med første semester. Vi står altid med den situation. Vores eksamen blev aflyst i går, så vi havde jo håbet, at vi skulle ind og fejre i dag, at vi var færdige med vores kemi, og kun skulle have to måneder tilbage. Men nu er vi også bare sammen om, at det skal nok gå, og vi skal nok få en fest alligevel. Vi skal nok finde ud af det alle sammen sammen. Så kom jeg hjem fra eksamen. Jeg gik fuldstændig kold derinde. Jeg er lidt bange for, at den er dumpet. Nu ser vi, hvordan det gik. Ja, jeg er lidt på karakter. Jeg fik 10. Alt er godt. Vi er så klar på anden semester.